filmer nu. Slidt, ej, stop. Okay. Slidt starte med at bygge noget stort sådan her. Er du klar? Så kommer en og der kommer en lille smule tør is ind ved dine fødder. Og så en masse laser shows. Laserlys hedder det. Det skal siges, at Christian han slår en kugle her afsted. Cut.